Her er endnu en lille nyhedsvideo fra Bilguiden. Jeg har nemlig fået en video fra Kia, jeg synes, I skal se. Kia har nemlig for nylig præsenteret et helt nyt logo, og lad os da være ærlige at sige, at det trængte de måske også til. Logoet er dog blevet præsenteret på en lidt speciel måde. Det nye logo blev præsenteret i et storslået show på aftenhimlen ved byen Incheon i Korea. Her sendte Kia nemlig ikke mindre end 303 droner i luften med fyrværkeri, og på den måde så skrev de altså logoet Kia og præsenterede det for første gang på aftenhimlen, og det var altså efterfulgt af et kæmpe fyrværkerishow. Det er ikke første gang, man ser droner på himlen tegne og lave forskellige animationer med farver, men det er altså første gang nogensinde, at så mange droner fyrer fyrværkeri af i luften på samme tid. Og det giver dem altså en Guinness World Record. Jeg synes da også, at Kias præsentation af deres nye logo fortjener alt mulig anerkendelse. Ikke nok med, at logoet er væsentligt kønnere end det gamle, men måden det blev præsenteret på sad altså også lige i skabet. Sammen med det nye logo præsenterede Kia også et nyt brand slogan. Det hedder Movement That Inspires, og det indikerer altså begyndelsen på Kias nye planstrategi, der bliver præsenteret lige om lidt, og som skal markere overgangen til flere og flere elektriske modeller fra mærket. Husk at følge Bilguiden her på YouTube, hvor jeg altså en gang imellem lige lægger de her nyheder op, typisk med nogle billeder eller video, jeg synes, der fortjener at blive set. Vi ses!